kommer til at ske nu, det er, at vi skal fucking have fat i en due. En fucking due. Kom med. Jeg vil rigtig gerne fange en due, eller måske en sommerfugl. Enten så griller man en sommerfugl, eller så griller man en due. Hvis du ikke har nosser nok til at grille en fucking due, så griller du en sommerfugl. Og så må man så bare spise det, der er. Hey, hvad vil du helst spise? En sommerfugl eller en due? Ja. Og vi skal fucking have en due. Vi skal have nogle fucking duer! Vi skal have en due, mand. Vi skal have nogle duer. Vi skal have nogle duer. Ham der, han står kigger. Hej. Hygger jeg? Ja. Er I fundet? Nej. Så lidt fundet. Gud, jeg. Det er min nye ven. Det er Jason. Ja, jeg hedder Jason. Hvad hedder du? Michael. Michael. Det er næsten det samme. Næsten, ja. Næsten det samme. Jeg skal på arbejde. Og nu er jeg så på arbejde. Det er ikke os alle, der kan have det så sjovt. Godt på arbejde, godt. Tak. Og I må komme godt hjem og sove over. Tak. Vi skal have noget. Hej hej. Men der er nogle flere, vi skal med. Jeg har ret efter en fucking due i 5 timer. Mig og Helena, vi har rendt frem og tilbage. Og vi har prøvet at Hvis det var, jeg ikke var med i fucking Jordi Show, så har jeg fanget den. Jeg tænker, at måske det er rigtig noget, at jeg kan fange en due, fordi jeg er rigtig sulten. Ej, nu står jeg. Godnat. Godnat.